Jeg har læst bogen Gigantens Fald af Ken Follett, hvis det er sådan, man udtaler det. Først og fremmest vil jeg gerne give et lille kort resumé. Den handler om Første Verdenskrig, og især også lige op til Første Verdenskrig, hvordan der er strid her og der. Og så omkring den russiske revolution. Den starter ud med en walisisk familie, hvor datteren arbejder hos en adelig familie som tjenestepige. Og på den måde får man også kendskab til en herre, der hedder Fitzberg, og hans kone Bea, som er nogle meget, på sin vis meget vigtige personer i samfundet. Og selvfølgelig langt højere op i hierarkiet end den walisiske arbejderklassefamilie. Der er mange forskellige personer i bogen. Man får at vide fra mange forskellige vinkler de her stridigheder er under og inden Første Verdenskrig. Blandt andet så er der Tyskland og England, der er fjender på grund af de uroligheder, der sker i Serbien. Derudover så får vi også en østrigsk side at vide. Vi får den fransk, en amerikansk og den russiske side af alle stridighederne, og der er personer fra hvert land, man ligesom får noget at vide om og undervejs. Der er blandt andet Lady Maud, der har et forhold til Walter, hvor de er fra England og Tyskland, og det fungerer jo ikke, fordi de er fjender, og de er begge to nogle meget vigtige personer i det her, så det går ud over deres job og deres ry og så videre. Så er der Otto, der er Walters far. Så er der Bea Fitzberg, jeg snakkede om før, de er fra England. Så er der familien Williams, der er fra Wales. Og så er der Rich, jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler, men han er i hvert fald russisk. Og på den måde får man ligesom flere forskellige sider af den her krig at vide. Blandt andet Bea, hun er oprindeligt fra Rusland, så hun besøger også Rusland og meget vigtige personer. På den måde møder hun den russiske herre, jeg snakkede om før, jeg ikke helt kan udtale navnet på. Og på den måde får man ligesom hægtet historien sammen, fordi man får at vide fra forskellige synsvinkler. Men de kender hinanden, og på en eller anden måde har de en connection sammen alle sammen. Det var kort fortalt, hvad bogen handler om. Det er jo en lang krig, og der er mange begivenheder, perioder, episoder undervejs i bogen. Fortællertypen, det er en personbunden tredje persons fortæller med indre og ydre synsvinkel, og den her fortæller, den skifter undervejs. Blandt andet starter vi hos den walisiske familie hos sønnen, som skal ud i minen og arbejde. Så skifter den blandt andet til Ethel, som er datteren derfra, som skal arbejde hos den adelige Fitzberg, som man også får en synsvinkel fra. Så får man en synsvinkel fra Rusland, og så er der England og og Tyskland også, og Amerika. Og på den måde, der får man alle de vigtige lande med og høre deres synsvinkel og deres side af de her stridigheder, fordi det er jo forskellige ting, og det er jo forskellige ligesom problemer, der bliver taget op i de forskellige lande, fordi det er jo en anden side af krigen, man ligesom får at vide på den måde, og det gør det meget livagtigt, og man får sat sig meget mere ind i krigen, og hvordan det måske er fra den anden side, fordi man har måske lært det og fået forstået krigen på en måde, men det der med, at man hører det fra forskellige personer, som har en helt anden holdning og en helt anden indgangsvinkel til, hvordan tingene burde være, og hvordan de andre lande burde reagere. Det gør det ret interessant, og sproget bliver også, altså det bliver beskrevet på en meget livagtig måde, og sproget er meget sådan let at komme igennem, men det er meget detaljeret samtidig, så man alle de krigsepisoder og er meget detaljeret, og faktisk også lidt nogle gange ikke for livagtige, men der er nogle uhyggelige øjeblikke, hvor man sætter sig meget ind i, hvordan det må have været for dem omkring, og det der med, der er skud omkring en hele tiden, og nogen, der dør, og sådan nogle ting. Og samtidig så også meget interessant krigen op til krigen, fordi man hører det der med, hvordan de forskellige lande tænker, og det rent taktiske i, hvordan alting burde være.
Samtidig så er der også både nogle øjeblikke og nogle tragedier den vej, som også er meget interessant at få med ind i, så det ikke kun er fakta. Man kan godt fornemme tendenserne i forhold til krigen. Folets egen holdning til krigen kommer ligesom meget, eller på nogle punkter kommer den til udtryk i den her bog. Fordi hans skildring af virkeligheden er egentlig, at krigen bygger på misforståelser, og det er en nytteløs krig. Og det kan man godt fornemme, det der med, at alt det spil inden Første Verdenskrig, at det ikke er fordi, der lægges meget vægt på, at det er åndssvagt. Det er jo ikke sådan, det skal forstås, men man kan alligevel godt fornemme, at han mener, at det er misforståelse, krigen bygger på. Altså det er simpelthen landene, der bliver for at der skaber angst hos hinanden, fordi det sådan kører op i en højere spids uden nogen grund. Temaerne er der mange af. Der er blandt andet kærlighed, som jeg fortalte om, som er små historier, der sker de forskellige steder. Og så bliver der lagt meget vægt på hierarki, fordi der er den adelige klasse, og så er der arbejderklassen, og hvordan de to ligesom clasher sammen, og hvordan forhold kan ske så på den led, og samtidig også i forskellige lande, der er fjender. Så bliver der selvfølgelig lagt meget vægt på krig, konflikter og misforståelser, som også sagt før, og så er det der med magt. Altså i en krig er det jo altid om, hvem der har mest magt, og hvem der skal vise, at man er stor, og man godt kan klare en krig. Genren er en historisk roman, og det er jo også, altså, som sagt, det er jo om Første Verdenskrig, og det er jo også derfor, at krig spiller sådan en stor rolle, at det ligesom er noget historisk, kan man sige. Så er det min anbefaling. Jeg vil give den 4-5 stjerner ud af 5. Jeg kan rigtig godt lide historie. Jeg synes, det er rigtig interessant at sidde og læse en bog, der har en vis del af fiktion, og en stor del, der også er fakta. Fordi krigen er jo sket. Der er mange af de personer, der er med, der har været i virkeligheden. Og episoderne er også holdt pænt til virkeligheden. Og så kan jeg rigtig godt lide den idé om, at der er så mange synsvinkler til samme krig, og man kan let leve sig ind i personernes holdninger, og hvordan den her krig måske er skabt. Selvfølgelig skal man ikke tage den 100% for fakta, og så kommer fiktionen selvfølgelig også ind med alle de kærlighedshistorier og så videre, som gør, at man måske holder læseren ligesom til ilden. Og så er det hyggeligt, at der er de små kærlighedshistorier ind under det rent historiske og krigen. Det gør den utrolig interessant. Så 4-5 stjerner, men man skal selvfølgelig kunne lide krig, fordi det er en stor del af bogen, der er krig, og den er lang. Men det er utrolig interessant, og jeg synes også, man lærte en del omkring krigen undervejs.